Hvordan kommer vi derop? Bare springe der. Er det rigtigt? Ja, man kan jo springe det. Springmadrasser. Helt om siden af nu kan der rulle til højre. Så vil jeg da bare ønske, at du ruller lort for mig. Loppemarked på Rådhuspladsen. It's been a couple of years since I I was speaking very much. Ja. Frank Jensen, der skal åbne valget. Jamen sikkert nok. Eller borgmesteren. Men det er ikke Frank Jensen. Kan være noget. En lang fødsel, før den endelig står her, men som vi kan være stolte af. For skønt nok ingen af os to havde regnet med, at der skulle gå så lang tid fra idé til udførelse, da du, Michael, hvor du stillede dig hen, kom til mig, og det er nærmest 3 år siden på dato, under Eurovision i København, og sagde, at hvis vi i Copenhagen Pride ville være med til at sikre opstilling af en flagstang på den på daværende tidspunkt nynavngivende Regnbueplads, så ville I, du og Niels, som desværre på grund af sygdom ikke kan være med her i dag, med det samme love at yde det første bidrag til økonomien. At det så skulle tage 3 år at realisere det første regnbueflag gennem San Francisco, som symbol på sex, liv, heling, solskin, natur, kunst, harmoni og ånd, og på sammenholdet i LGBT+-bevægelsen. Samtidig skulle flagets positive budskab fjerne sig fra det indtil da mest anvendte symbol på LGBT+-bevægelsen, nemlig det af nazisterne anvendte, den lyserøde trekant. Vi skulle ikke Så er fladen kommet til plads. Kan vi jo godt tillade sådan, at jeg har købt dem indenbords. Så er vi i tvivl. Det er en foto.
Orkestra. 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 Hvad koster det for en mand?